Hvor mange kilometer er der fra Lystrup til Aarhus C ifølge Google? Nå, det er et godt spørgsmål. Ja, det er faktisk rigtig nemt, det der. Du har den allerede? Ja, jeg har den allerede. Det kommer bare meget an på, hvor hen i byen. Ja, det er en stor by, jo, men ja. Den har vi satser på den center. Har meget at byde på, må man sige. Altså, det er en superby. Nå, men jeg har svaret her. Det er det rigtige. Jamen, jeg har det rigtige. Prøv at se her. Hvad har du skrevet? 12,8. 12,4. Og vi er tæt på hinanden. Ja, lad os få svaret. Ja, hvad fanden er det? Det rigtige svar er 13 kilometer. Ej, ja, det er endelig ikke. 12,8, det er det rigtige. Ja, det var det. Den er 13. Ja, det er jo. Den er du foran. Den er 1-0 til mig. Ja, 1-0 til dig. Hvor mange folkeskoler er der i Lystrup? Aha, okay. Ja, det har jeg svaret på. Ja, det er sgu nemt. Ja. Det er faktisk to store skoler, der er derude. Ja, det er nemlig. Nu svarer du også det, ja. Ja, jamen, det vidste vi godt. Det skal vi jo vide som ejendomsmægler, ikke? Altså, jo. Og det er super gode skoler. Så. Men her er vi jo sådan set, ja. Ja. Hvad er svaret? Det rigtige svar er 2. Ja, ja. 2 styk. Så. Sådan, vi kan altså vores ting. Ja, ja. Men den deler vi så. Okay. Ja, det er fair nok. Altså, ja. Ja. Så kommer det afgørende. Det må man sige. Hvilken farve spiller den lokale klub i? Ja. Det kommer lidt an på, om de spiller på udebane eller hjemmebane. Jamen, det må være hjemmebane. Det må være hjemmebane. Ja. Den har jeg. Yes. Det satser jeg også på. Den, det er ikke min yndlingsfarve overhovedet, men... Nej, det ved jeg godt. Den er hvid, ikke også, morgen. Ja, lige præcis. Ja. Vi prøver. Ja, det vidste du skulle. Ja. Ja, ja, men... lad os lige se. Det rigtige svar er rød. Ja, ja, det er rød. Sådan. Det er sgu i år. Hvad er det, der vinder? Jamen, det gør du så. Tak. Jeg kan ikke lide det, men... jeg vil godt hjælpe dig lidt på vej. Chance, jeg giver dig lidt selvtillid. Tak. Ja. Tillykke med sejren. Tak for det.